Vi står her foran væggen med samlingens historie. Det er en kongelig samling i sin oprindelse, og derfor har vi valgt at hænge portrættet af Christian den anden op. Det er dateret 1515 op for oven, og lige præcis på det her tidspunkt blev Christian den anden portrætteret af den estiske kunstner Michel Sitov, fordi han skulle giftes. Og portrættet her er malet af Michel Sitov på et tidspunkt, hvor han lige var kommet til Helsingør, lige landet i Helsingør Havn, fordi der simpelthen ikke var nogen kunstnere i Danmark, der kunne løfte den opgave. Den danske kunstscene eksisterede simpelthen ikke på det her tidspunkt.